Lørdag den 11. oktober afholdt Sullingens Venner endnu et af sine populære kulturarrangementer i Magtenbølle. Erik Grip sørgede for det musikalske indslag, mens Sullingens Venner havde arrangeret en velsmagende brunch. Et succesfuldt arrangement, som sluttede med, at Erik Grip plantede det første af 50 æbletræer. Jeg har fået fat i Ingrid Henriksen fra Sullingens Venner. Og Ingrid, kan du sige noget om, hvad er det her for noget med 50 æbletræer? Hvad går det her projekt ud på? Projektet går ud på, at i samarbejde med Assens Planteskole agter vi at plante 50 forskellige æbletræer med pigenavne. Blandt andet for 100 år for kvindernes stemmeret i Danmark. Super, tak for det. Ingrid Henriksen forklarer videre, at projektet kan udvides, så der plantes endnu flere æbletræer med pigenavne. Og måske plantes de i folks haver, så man kan besøge hinandens haver og opleve de forskellige typer æbletræer. Jeg har fået fat i Erik Grip, som lige har plantet et æbletræ her i Magtenbølle ved Engegården. Og Erik, hvad betyder det for dig at plante sådan et træ her? Jamen, det er livgivende at sætte et frugttræ. Det er jo helt vidunderligt at få frugterne en gang om 3-4 år. Og der er en symbolik i det for mig. Jeg bor selv med en have, og en have uden frugttræer, det er ikke en rigtig have. Så jeg synes, det er en stor ære at plante. Og så, da mange frugttræer kommer fra Fyn, så skal jeg selvfølgelig plante et træ på Fyn, og det er jeg meget glad for. Men det er en fin symbolik. Tak for det. Arrangementet sluttede selvfølgelig med en smagsprøve på en velsmagende æblemost. Det var Svend Ramborg fra Damgaard Frugt, der serverede æblemosten fra bagklappen af hans bil.